Alex, velkommen tilbage til vores LP-verden her. Det er et stykke tid siden, vi har været her, i en video i hvert fald, men jeg har streamet rigtig meget henfra. Jeg har fået gjort nogle forskellige ting. Jeg har været i, The End for at raid nogle af de der entities. Og her er nogle af de ting, jeg har fået fra de der entity chests, der er. Og så har jeg fået en hel masse flere af de her shulker shells, så vi kan lave flere shulker boxes. Fordi de var faktisk rigtig rare at have, og jeg har fået nogle flere elytravinger her. Og ja, Mending Respiration, den er god. Ja, der er en masse gode ting her, som jeg kan bruge, når jeg skal, hvis jeg dør, jeg skal genskabe mine ting og sådan noget. Så det er rigtig godt at have noget ekstra af alt det her. I kan se, at man får en hel masse ting. Meget af alt det her egen udstyr, det ved jeg, det tror jeg ikke, jeg vil gemme, men det ved jeg ikke endnu. Så har jeg også været ude og i verden og fange nogle finde nogle dyr. Er der ikke plads derovre? Jeg har bare puttet nogle hoppers ned her, men det ser ud til, at de har fyldt alle mine hoppers, så gode små hønsebasser. Ja, I gør det godt. Yes. Så jeg har fået nogle høns dernede. Udenfor har jeg også fået nogle dyr. Whee! Klask. Heromme har jeg hentet nogle får i en båd. Jeg tror nok, jeg gjorde det sidste gang. Jeg kan ikke huske det. Det er et stykke tid siden, som sagt. Men dem har jeg så bare været i gang med at breede og breede igen, og så på et tidspunkt, så kan vi farve dem, hvis vi skal bruge forskellige farver uld og sådan noget. Men indtil da, så har jeg bare breedet dem, sådan, så jeg har en god flok. Jeg hentede to, og dem har jeg så bare blevet ved med at breede, indtil jeg havde en hel masse af dem her. Så det er rigtig godt. I skal blive derinde. Ja, I skal så. Der er nogle af dem, der stikker af. Det må de ikke. Så fy, bliv derovre. Også dig. Okay, lad os prøve at se, om der er noget i den her. Jeg tømmer dem her jævnligt. Jeg har en masse jern efterhånden. Men jeg har også nogle af de der beacons sat op. Jeg har faktisk to sat op i øjeblikket. Jeg skal nok vise jer, hvor det andet det er. Fordi I kan måske huske sidste gang. Der var ikke noget af den der. I kan måske huske sidste gang. Der startede jeg på den der... derovre bagved. Den der farm... Guardian farm. Jeg kan ikke tale og huske. Og den har jeg arbejdet noget mere på. Her har jeg også lavet nogle ændringer. Jeg har stadig arbejdet på at lave sådan en squid farm. Og her har jeg så prøvet at gøre sådan så... der er nogle droppers her. Eller dispensers, som har spande med vand i. Og de står og bliver tændt og slukket. Og det vil sige, så fylder den spanden og tømmer spanden og fylder spanden. Og det hælder den så ud i rummet her nedenunder. Det kan vi godt lige prøve at smutte ned og se. Hvis ikke I ved, hvordan det fungerer. Hjælp, jeg sidder fast i døren. Sådan. Og hernede har jeg nemlig også været i gang med at grave. Så hvis vi lige smutter herned, så er det min plan, at jeg på det her niveau, vi er ved her, der vil jeg grave det hele ud, sådan cirka i størrelse med øen ovenover. Og så alle mine farme, der vil items komme ned, og så kan de blive flyttet rundt hernede på sådan nogle, strømme ovenpå packed ice, jeg ved, så tingene de flytter sig hurtigere. Men det her, det er nedenunder, det er så deroppe, og jeg har stadigvæk alle de her skilte her. Og her kan I så se, hvordan vandet det bliver tømt og fyldt, og der er alle de der dispensers deroppe. Og vandet det løber ned, og så er det så meningen, at når vandet er fremme, som det er nu, så kan der spawne squid i dem, og så forsvinder vandet hurtigt, og så de squids, der er i vandet, de falder så herned og skal blive samlet op. Men jeg har ikke set den eneste squid, jeg har ikke set den eneste ink sack ligge hernede på gulvet, så den dur ikke rigtigt, og det er jo lidt træls. Så tænkte jeg, så prøver jeg at lave en squid farm ude i ørkenen. Vi har den der ørken, hvor jeg henter sand fra. Så lavede jeg en derude, og den dur heller ikke. Så jeg skal finde en tredje lokation og lave en eller anden form for squid farm. Så jeg kan få noget ink, nogle ink sacks, så jeg kan lave sorte ting. Som for eksempel det her. Det her concrete powder her. Det skal man jo bruge sort farve for at lave. Hvis du skal lave noget som helst, der er sort, så skal du bruge sort farve. Så. Men det jeg har brugt det meste tid på, udover at være i end og skaffe alle mulige ting, så har jeg brugt rigtig, rigtig lang tid på at streame over fra min Guardian Farm, som ligger herover. Vi lige prøver at flyve herover. Jeg har kommet rigtig langt. Faktisk i går, der streamede jeg cirka 8 timer overfra, og gav den en rigtig skalle og gjort et kæmpestort fremskridt. Så nu kan I se, når vi kommer herover, at det er ved at være, den er ved at være ved et punkt, hvor vi kan komme i gang med at bygge noget herover. Så den er herover et eller andet sted. Der er den. Så. Og en stream i går også, der hentede jeg nogle flere af de her, hvad hedder de, svampene, som man bruger. Disse her. Se, jeg har 59 nu. Plus jeg har 29 herinde.
og så er der stadigvæk 5 derinde. Det vil sige, at jeg har næsten halvanden stak. Og det er rigtig fedt, fordi det gjorde, det her det gik meget hurtigere. Men I kan se, at jeg har fået fjernet alt vandet. Jeg tror også, jeg har fået fjernet alt vandet inde i selve templet. Og så har jeg så sat et HS2 beacon op. I kan se, det er lige deroppe ovenover. Og det betyder, at nu kan jeg instant mine alt det her. Og når alt det her det er blevet minet væk, så skal vi i gang med at bygge en eller anden form for farm. Men det er simpelthen så fedt. Jeg siger altid til mig selv, at belønningen for alt det der arbejde med sandet, det er at få lov til at fjerne templet. Altså mine det hele væk, og så få bygget en farm her. Og jeg har lavet det her projekt et par gange. Jeg tror, det er 4. eller 5. gang, jeg laver en sådan Guardian Farm her. Det er et kæmpestort arbejde, men jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt lide det. Og jeg har ikke noget imod det store arbejde, det er. Så lad os lige se, der mangler. Jeg tror, det her, jeg sprang mig selv ud på et tidspunkt. Altså med et TNT for at komme ud. Men I kan se, der er ikke meget tilbage her. Jeg forsøgte at gøre det færdigt i går, men da klokken blev 11:30, og jeg havde været i gang i 8 timer, så kunne jeg ikke klare mere. Men jeg mener, jeg har været igennem her over det hele og fjernet alt vandet. Så det er rigtig, rigtig fedt. Så jeg tror, jeg vil prøve at grave noget mere af det her væk, og så komme tilbage, når jeg har lidt mere fremskridt at vise. Og så kan det være, at vi kan prøve at starte en eller anden form for Guardian Farm i dag. De andre gange, der har jeg lavet sådan nogle meget store Guardian Farm. Men jeg tror, at den her gang vil jeg prøve at lave en lidt mindre en, som bruger et andet design. Og jeg ved ikke helt, hvad for en jeg vil bruge endnu, men jeg tror, at jeg prøver at kigge på nogle tutorials på nogle forskellige farmer og sådan noget, og se, om jeg kan finde et eller andet, der er interessant. Så jeg vil grave her lidt, og så er jeg tilbage lige om lidt. Min hakke er ved at gå i stykker, som I kan se, og så er det jo dejligt at have sådan en farm her, hvor man bare lige kan smutte over. Og så lige, jeg skal også lige reparere det der, så jeg tager lige og nakker nogle af dem her. Sådan. Så er det der repareret, så tager vi det der deroppe, og sådan der. Og så bliver den repareret. I kan se det på durability nederst dernede. Det er så dejligt med en Enderman farm. Jeg er kommet lidt længere med at grave ud her. I kan se, jeg mangler kun lige lidt derovre. Men jeg vil lige pointere noget, som der er måske nogen, der ikke lige har lagt mærke til eller tænkt over. Og det er, at selvom det her, det er, nu er det faktisk nøjagtigt fuldmåne, så er der ingen mobs, der spawner dernede, selvom der er helt mørkt. Og det er fordi, inde i et Ocean Monument, i det område, som er dedikeret til Ocean Monument, der kan der kun spawne de der guardianfisk. Der kan ikke spawne andre mobs overhovedet. Så man behøver ikke lyse det op. Kun der, hvor der er vand, vil der komme de der guardianfisk der. Så det vil jeg bare lige nævne, at hvis I havde lagt mærke til, selvom der er helt mørkt, så er der ingen monster, så er det simpelthen derfor. Jeg er snart færdig. Var det dejligt. Så mangler jeg ikke så meget her. Jeg tænker, vi kunne lige tage det sidste her sammen. Det er altid sådan en dejlig fornemmelse, når man gør det her arbejde færdigt. Og rummet hernede er helt tomt. Prøv lige at se. Der er lige en skygge her, fordi jeg har et beacon deroppe. Det skal vi selvfølgelig også have taget ned. Men jeg ved, der er nogle ghost blocks her. Nu har jeg min alt det her væk, så lad os prøve at logge ud. Og så log ind igen. Og så se, hvor mange ghost blocks der er. Og det er jo ikke så slemt. Men altså, det er, de er her. I kender nok, når I har minet et eller andet, og man miner hurtigt sand og grus og sådan noget, for eksempel jord, så kan de være der stadigvæk, efter du har minet dem. Det hedder ghost blocks eller spøgelsesblokke. Så nu er det helt tomt. Det er rigtig fedt. Lad os tage en lille flyver. Og så bare nyde, at det er et stort, tomt, firkantet hul. Ja, det er fedt. Nu skal jeg så også have taget det her ned. Yes, jeg har plads til det. Glimrende. Joink. Jeg vil lige prøve at vise jer, at de her fisk her, de vil rigtig gerne spawne herinde i det her område. Det er selvfølgelig også det eneste område, de kan spawne. Se om vi kan nakke ham der. Det kunne vi godt. Det eneste, jeg har gjort, det er, at jeg har lavet et lille tårn her. Og så har jeg sat én vandkilde deroppe. Og den løber så ned og spreder sig ud her. Og fisken kan spawne både op i vandkilden og så også i alt det løbende vand her. Så selvom der kun er én lille spand vand heroppe, så vil de rigtig gerne spawne. Og noget, der er rigtig vigtigt, det er, at man dækker der, hvor vandet er henne. Altså der skal være der skal være blokke ovenover, hvor vandet det spawner henne. Så, men jeg vil lige sikre mig, at det er stadigvæk duet. Jeg har stået her et stykke tid. I kan se, der ligger nogle XP orbs og sådan noget her rundt omkring. Så de spawner godt nok.
Nu skal jeg så bare lige have fundet ud af, hvilket design jeg vil bruge. Jeg har prøvet at kigge på en gut, der hedder Nembob. Han har lavet en masse research i, hvordan man laver den bedste af de her Guardian Farms. Og jeg er ikke ude på at lave en, der producerer 1 million milliard items i timen, eller hvor meget man nu kan få. Det er ikke så vigtigt for mig. Men jeg vil godt prøve at bygge et nyt design, som jeg ikke har prøvet før. Så det vi så skal gøre, det er, at vi skal have noget her i midten. Der skal vi have et 4x4 område her, hvor de falder ned. Så det her, det bliver midten, det her 4x4 område her. Der skal de så falde ned, og så skal vi enten slå dem ihjel med svær, eller så skal vi lade dem falde ned, så de dør. Det ved jeg ikke helt. Det er vist noget med, at man kan få dem til at være mere effektiv end en Enderman farm, op til 3 gange så effektiv som en Enderman farm. Men jeg tror ikke, jeg vil bruge den her som XP farm, fordi det er noget værd bøvl at bygge det. Jeg ved det ikke helt endnu, jeg vil ikke udelukke det. Men jeg vil lige prøve at arbejde lidt på det her. Jeg skal have lavet nogle arme. Det bliver sådan en lille kryds herinde i midten, farmen bliver. Normalt så plejer jeg at fylde hele det her op med spawnområder med vand og skilte og alt muligt. Men der viser sig, at der er en meget nemmere måde at gøre det på. Så det vil jeg prøve at arbejde lidt på og komme tilbage om 2 sekunder. Jeg er lige ved at lave noget sådan ydre skal til den her farm, som jeg skal prøve at lave. Lige nu der laver jeg bare sådan nogle søjler og sådan noget. Vi skal også lige have den forbundet herover til. Således, og den der skal ikke være der. Så har vi der og der. Vi mangler en søjle hernede. Whoop. Se, har jeg nok? Ja, jeg har nok. Og så vil jeg, så tror jeg, jeg prøver at fylde noget glas i. Jeg har taget en masse ting med herover før. Det ved jeg ikke, om jeg har vist. Jeg har lavet et lille setup herover, hvor jeg har flyttet min seng herned. Så har jeg taget en masse glas og nogle skilte og nogle spruce saplings og bones, så mens jeg venter på, at ting de spawner herinde og sådan noget, så kan jeg eventuelt stå og vokse nogle træer, og bare for et eller andet give mig til, mens jeg venter. Og noget dirt selvfølgelig, og sådan nogle hoppers til at samle deres ting op. Og det her hul her, det bliver 4x4, det vil sige 16, så jeg tror 20 det er nok. Så jeg vil lige prøve at fylde det her op, og så putte glas i. Og så her, hvor de her er, der skal så være nogle glassøjler. Og så skal vandet løbe rundt om dem her, sådan så det bliver dispenset sådan ud ovenpå, hvis vi prøver at gå lidt op her. Jeg tror nok, det er sådan, det foregår. Så vandet, det bliver dispenset ud ovenpå dem her, sådan så det kommer til at løbe ned på den her måde. Og så spawner selve de der slimes, eller hvad hedder det, guardians, de spawner i det vand, der løber nedad. Og det er vist sådan, at hvis vandet er ved siden af en blok, sådan som jeg forstod det, så falder de hurtigere nedad, end hvis der ikke er de her søjler herinde i farmen. Så det skulle gøre den hurtigere. Men jeg ved det ikke helt. Jeg tænker, jeg vil prøve. Jeg føler ikke helt mandens, ham her Nembobs. Han har ikke lavet en tutorial. Han har bare lavet sådan nærmest noget research på, hvordan man gør. Og så kan man downloade hans verden. Det er det, jeg har gjort. Så jeg sidder og kigger lidt i den. Hov, det var det forkerte. Og så prøver jeg bare at bygge sådan noget tilsvarende, eller cirka ligesom. Han er ikke helt så høj, fordi det er noget med, at jo højere op du kommer, jo flere subchunks skal den forsøge at load, når den skal spawne monster og sådan noget. Men jeg går ikke så meget op i, om jeg får 80.000, 60.000, 40.000, eller hvor mange mobs eller drops i timen. Det betyder altså ingenting. Jeg skal ikke bruge så mange ressourcer. Så det er bare, jeg prøver bare at bygge den her, fordi det er nyt, det er anderledes end det, jeg har prøvet at bygge før. Og så vil jeg se, hvordan det går. Hov, hvor er mine ting henne? De er herovre. Så jeg fortsætter lidt endnu, og så er jeg tilbage, når jeg har lidt mere at vise jer. Det ser spændende ud. Hvor er det typisk? Jeg synes, jeg havde taget så meget glas med herovre. Hov, der mangler en derovre. Den må jeg lige fikse. Sådan. Ellers så finder jeg den aldrig igen. Jeg synes, jeg har taget så meget glas med herover, men det er bare overhovedet ikke nok. Jeg havde 25 stakker med, eller sådan noget. Nå, men så må jeg hjem og hente noget mere glas. Jeg skal også bruge nogle redstone ting til der ovenpå. Og så skal jeg have sat nogle dispensers op og sådan noget. Så nu skal jeg flyve hjem. Ui, hvor er hjem? Det er den her vej. Og så skal jeg hente nogle flere ting, og så skal jeg putte det sidste glas i, og så skal vi prøve at tænde for den og se, hvad der sker. Nu er der glas hele vejen rundt her. Jeg har puttet låg på derop, og så skal jeg så placere alle de her dispensers, som skal lukke vandet ud, så de kan løbe ned af de her søjler her. Og jeg tænker, at den nemmeste måde, det er at stable dem op, lave de her søjler. Ovenover den, der putter jeg en dispenser i, så den peger nedad.
og så en blok mellemrum, så når vandet kommer ud, så rammer det her, og så løber det ud over siden og løber nedad. Og så skulle det være, fjong. Så det vil jeg lige gøre ved dem alle sammen. Hele vejen op, lave et hul i toppen, sætte en dispenser. Bagefter skal jeg så op ovenpå og fylde alle de her dispensers op med hver sin vandspand. Men det kommer vi til. Så for nu, der er det bare blive ved med alt det her. Jeg har været tilbage og hentet meget mere glas. Jeg ved faktisk ikke, om det er nok, men nu må vi se. Nu skal jeg så have puttet vand i alle dem her. Så det var 5, 6, der er 20 af dem i alt. Sådan. Det var 10. Og så skal jeg herned og hente noget redstone, så jeg kan forbinde alle dem her og tænde og slukke dem på en gang. Og så kan vi prøve at se, om det dur. Så det burde ikke tage så lang tid. 20 spande vand. Sådan. Det var det. Jeg lavede lige en infinite water source herover. Så skal vi have noget. Vi skal nok lige have noget mere af det der. Sådan. Så skal vi have en knap. Nå, så må vi lave en. Sådan. Fik jeg. Ja, okay. Så skal vi lige derop igen. Wow. Okay, så godt nok. Hvilken side er det nu, der er herovre? Det er den her side. Så hvis jeg nu laver en knap, der sidder... lad os bare lave den, så den sidder i midten. Fordi så er den sikkert nemmere. Og så vil jeg sige... 1, 2, det her, det burde faktisk være godt nok. Og bare... what? Hvordan fik jeg snurret mig selv rundt der? Det ved jeg ikke. Sådan. Nej, vi skal have den en længere ud. Sådan. Fordi det burde også power den blok, der er ved siden af dem. Altså den der burde blive powered, når den blok der er, den bliver powered. Det er i hvert fald mit håb. Nu får vi se. Sådan. Lad os prøve at se. Hvor er mine raketter? De er der. Sådan. Jeg skulle lige klø min overlæbe. Så lad os prøve at tænde den. Og så ser vi, skal jeg kunne lige mærke noget lag der. Whoop. Man behøver ikke bygge den her ud af glas, ligesom jeg har gjort. Det er sådan set bare, fordi jeg synes, det ser pænere ud, at man rent faktisk kan se ind i den. Jeg vil lige prøve at gå ind og se, om alt vandet er blevet tændt derinde. Se, er der nogle steder? Der vil være nogle luftlommer. For eksempel er der en luftlomme lige her, men det gør ikke så meget. Okay. Det ser ikke ud, som om der er nogle steder, hvor der ikke er vand. Det vil sige, at alle de her dispensers deroppe, de er blevet tændt. Og det samme gælder herover. Der er også vand over det hele. Hej. Og det ser ud til, at de spawner her. Nu er jeg her lige ved siden af, så så det vil selvfølgelig ikke... Raids vil ikke være så gode. Men hvis vi nu gør sådan her, for eksempel. Whoop. Og så vi flyver ned og lander her. Så burde der spawn en hel masse derinde. Fordi nu er der vand, der løber nedad der. Og så lander de det hernede. Så skal jeg så have sat nogle skilte på hernede. Og så skal vi have skubbet hen til midten, hvor de så vil falde ned og dø længere nede. Lad os prøve at gå over og se, hvis vi nu lige... Whoop, og slukker for den igen. Så burde alt vand nemlig forsvinde. Jeg glemte at folde mine vinger ud. Så burde vandet gå væk igen, og så kan vi se... Altså, vi havde 2 derinde lige før. Altså, før jeg fløj derop på kanten. Lad os prøve at se, hvor mange vi har derinde. Der er i hvert fald et par stykker her, kan jeg se. Er der flere? Der er også en der. Ja, ja. Så det fungerer, at de kan spawne derinde, og de bliver skubbet ned i bunden. Det er, som det skal være. Ja, se, nu hopper de rundt derinde og er glade små fiskebasser. Fiskebasser! Jamen, I er så fine. I skal give mig så mange gode drops. Lad os prøve at se. Ja, prøv at se. Der er masser af dem herinde. Okay, så det fungerer fint. Jeg skal selvfølgelig lukke det igen, men for nu har den bare stået åben, så jeg kan komme ind og ud. Så skal jeg lige have modificeret alle dem her. Så skal jeg have sænket gulvet lidt, og så videre, og så videre. Men jeg tror faktisk, jeg vil stoppe her for nu. Fordi selvom afsnittet måske ikke bliver så langt, det ved jeg faktisk ikke. Så har det taget rigtig lang tid, som jeg nok kan forstå. Plus, at jeg har brugt... været halvanden uge på at klargøre det her område. Så jeg vil ikke fortsætte lige nu. Nu tror jeg nemlig egentlig, at jeg vil holde en pause. Så skal jeg nemlig have gravet ned her, længere ned, og vi skal have sat en masse skilte op.
Vi skal lave sådan nogle, når de falder ned, så dropper de ud igennem bunden og lander i noget vand her, der skubber dem hen, og så falder de ned i midten herhen, hvor der ligesom er den firkant der, og så skal de falde igennem noget lava, og så videre, så videre. Men den tid, den sover, og så videre. Så jeg vil smutte for i dag, så kan vi stå her og sige farvel sammen med alle vores søde fiskebasser. Kan I have det rigtig godt, og pas godt på jer selv. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses næste gang. Hej, hej.